Hej, velkommen. Det er Darren Ace her, og velkommen til den her lynpræsentation. Din genvej til at score piger i dag. Så jeg bliver tit spurgt, hvordan bliver man rigtig god til at score piger? For der er jo så mange mænd, der gerne vil lære kunsten omkring forførelse og få en masse resultater med piger generelt. Men hvorfor er det, at alle mænd ikke formår det? Se, sandheden er, at du får ikke, hvad du vil have. Du får, hvad du er. Og jeg ved godt, at det ikke lyder så meget dansk, men der er faktisk en betydning med det her. Du får ikke, hvad du vil have, betyder simpelthen, at der er jo så mange ting, du gerne vil have i dit liv. Du vil gerne være millionær. Du vil gerne være omringet af en masse piger. Du vil gerne have et stort hus. Du vil gerne have en Ferrari, eller hvad nu dit mål det er. Men du har ikke opnået det mål endnu. Og det mål, det er afhængigt af, hvad du er som person. Det betyder egentlig, at din attitude, den er alt afgørende. Med hensyn til piger, så skal du fokusere på at blive en attraktiv mand, i stedet for at tænke over, at du skal møde din drømmekvinde. For når du fokuserer på at blive en attraktiv mand, jamen så begynder du at tiltrække ting i dit liv, som en attraktiv mand normalt vil tiltrække. Præcis på samme måde med andre ting i dit liv, økonomi, dit arbejde, din karriere. Hvis du gerne vil opnå noget, jamen så handler det om at have den rigtige attitude omkring de ting, du gerne vil opnå i dit liv. Og jeg har to rigtig gode spørgsmål, når det kommer til, hvor social du er som person, og hvor attraktiv du er som person. To spørgsmål, som afgør rigtig, rigtig mange ting omkring din personlighed. Det første spørgsmål, det er, hvis mennesker i min omgangskreds skal holde en fest, er jeg den første, de tænker på at kontakte? Eller sagt med andre ord, vil mennesker i min omgangskreds føle, at der mangler noget, hvis jeg ikke er der? De her to spørgsmål er simpelthen for at afsløre, om du er en person, der er vældig, om du er social, om du er den første, din omgangskreds tænker over, når de skal lave et eller andet. Hvordan ser andre på dig? Fra en skala 1 til 10, hvor social synes du, at andre tror, du er? Hvor vældig er du? Er du tiltrækkende? Er du alfa? Er du lederen i gruppen? Er du den, der tager beslutninger? Er du den, som bliver spurgt til råds, hvis der er et eller andet? Hvem er du som person? Så 4 ting. Hvor socialt synes du er? Hvor vældig er du? Hvor tiltrækkende er du? Og er du alfa? For det er de her principper, der afgør, om kvinder omringer dig eller ej. Når du finder ud af, hvilke personlighedstræk du skal arbejde på, så handler det om at tage en beslutning og være disciplineret omkring den her beslutning. Hvis du gerne vil lære at score en masse piger, jamen så gå ud og mød 3 piger hver dag. Se, sandheden er, at det at score piger, det er et numbers game. Det er altså bare et spørgsmål om et nummer. Du behøver altså ikke være Casanova for at score en masse piger. Tænk over det. Hvis vi tager udgangspunkt i en måned. Du møder 3 piger hver dag. Der er 7 dage på en uge, og der er cirka 4 uger på en måned. Det er altså 84 piger. Og gennemsnitsreglen siger, at cirka 20% af de mennesker, som du åbner en samtale med, bliver interesseret i dig. Altså cirka 20% viser interesse. Det er altså 15 piger om måneden. I forhold til en helt normal, gennemsnitlig dansker, der måske møder 2-3 piger i byen om måneden i byen. Jamen så her møder du 15 piger om måneden, som du rent faktisk kan gå på date med, kan have forhold med, kan have i din omgangskreds, eller hvad du nu har lyst til. Jamen hvor møder du så alle de her piger hen? Jamen gader, storcenter, caféer, togstation, det lokale busstopsted, nede i supermarkedet. Altså der er piger overalt. Så der er altså ingen undskyldning, hvor du kan møde piger. Og det gyldige spørgsmål er så, hvad er den bedste måde at åbne en samtale på? Så i sandheden er, at der er ikke en magisk pille til at åbne en samtale på. Der er ikke en magisk scorepik, der tiltrækker en pige og får hende til at flå trusserne af hende. Se, det at blive tiltrækkende er en proces. Og i den forbindelse vil jeg gerne introducere dig til adfærdsmodellen. Se, der er 3 afgørende faktorer, som påvirker, hvordan vi opfører os socialt. Nummer 1, det er tankegang, og jeg kommer nærmere ind på det. Nummer 2, det er kommunikation, og nummer 3, det er kropssprog. Det vil sige, hvis vi gerne vil påvirke en piges opførsel, så hendes adfærd over for os er som hun kender os i forvejen. Hun afviser ikke, hun er altså modtagelig over for os. Så er der altså 3 måder at påvirke hende på. Den første måde, det er via tankegang. Tænk, at du kender hende i forvejen. Forestil dig, at du går ned ad gaden, og du ser en pige, du allerede kender i forvejen. Det kan være en veninde, eller en person, du har mødt i byen på et tidspunkt.
Er du nervøs for at åbne samtalen? Nej, hvorfor? Fordi du kender vedkommende i forvejen. Og når du tænker, at du kender en person i forvejen, jamen så sender du nogle frekvenser, nogle impulser, som faktisk gør, at den anden person vil føle på samme måde. Så tænk, at du kender en i forvejen. Nummer 2. Snak med en, som om I allerede kender hinanden. Undgå at sige undskyld mig, eller hej, eller nogle ting, du siger normalt over for en fremmed person. Fordi når du siger undskyld og snakker som en fremmed person, jamen så vækker du en kædereaktion i hendes hjerne, og så opfatter hun, at du faktisk er en fremmed person. Så forestil dig, at du åbner samtalen, som om du allerede kender en i forvejen. Forestil dig at åbne en samtale, så om at du er midt i en samtale. Tænk over det. Og den sidste ting, det er at stå fra siden og berøre hende. Hvorfor skal man stå på siden? Tænk over det. Hvis man er venner, så er det altså helt normalt, at man står ved siden af hinanden og snakker. Det er altså meget, meget sjældent, at man står frontalt og snakker med hinanden. Man står altid fra siden og berører. Og den første berøring sker, når du introducerer dig selv. Det kan være lette berøringer på skulderen. Det kan være lette berøringer nede ved hoften. Men berør. Engager hende fysisk i samtalen. For det er de 3 måder, du kan få hendes adfærd til at indrette sig i forhold, at hun kender dig i forvejen. Så nummer 1. Tænk, du kender hende i forvejen. Snak med hende, som du allerede kender hende. Og eskaler fysisk. Berør hende fysisk. For det er kun mennesker, som vi kender normalt, vi giver lov til at berøre os fysisk. Og når du gør alle de her ting, jamen så får du hende til at føle, at hun allerede kender dig i forvejen. 3 gode måder, du kan åbne samtalen på, inden jeg lige giver slip på dig. Der er den direkte måde at åbne samtaler på. Der går du ned ad gaden, eller hvor det nu er. Du ser en pige, og du gør det her på en meget, meget ydmyg måde. Sig det her. Jeg gør ikke det her særligt tit. Jeg blev bare nødt til at komme og sige hej til dig. Jeg synes bare, du virkede interessant. Hej, jeg hedder Lina Datten. Hvis du gerne vil gøre det sjovt, så skal du sige hej, jeg hedder Jordbær. Eller hej, jeg hedder Kiwi. Eller et andet navn, der får en til at stille spørgsmål omkring, om du mener det eller ej, for at gøre en nysgerrig. Den anden måde at åbne samtalen på, det er nede i en tøjbutik. Det kan du enten gøre med ekspedienten eller en kunde. Og spørg, kan jeg hjælpe dig med noget? Hvis du spørger en ekspedient, så er det sjovt, for det er jo det, som hun normalt skal sige til dig. Sørg for at holde øjenkontakten, sørg for at få smilet først, og så spørg hende, kan jeg hjælpe dig med noget? Det kan også være en kunde, hvor at hun så tror, at du er en, der arbejder der, så kan du begynde at lave sjov med det. Den sidste måde at åbne samtale på, den er nede i supermarkedet, og den er meget oplagt, fordi alle går ned i supermarkedet en gang imellem. Det her det er bare et eksempel. Lad os sige, at en pige, du gerne vil åbne en samtale med, har en bar chokolade. Det kan være en Marabou. Så kan du åbne samtalen på en humoristisk måde med et smil og sige, jeg har jo sagt, at jeg ikke spiser chokolade. Det gør mig tyk. Køb jordbær i stedet. Og lige når hun smiler og griner lidt, jamen så introducer dig selv med det samme og fortsæt samtalen. Jeg vil ikke gå nærmere på, hvad du så gør efterfølgende, for der er rigtig, rigtig mange måder at gøre det på. Det vigtigste er bare, at du tør åbne samtalen. Så hvad er din opgave nu? Din opgave, det er mission 100 nejer. Se, hvis du åbner 3 piger hver dag, det kan være på vej til skole, det kan være på vej hjem fra arbejde, på vej til arbejde, der er altså ingen undskyldning omkring, hvor du kan møde piger. Så er der mission 100 nejer. Grund til, at det hedder mission 100 nejer, er fordi, du kan altså ikke undgå at få en masse afvisninger. Sådan er det bare. Men psykisk, hvis vi opfatter et nej som en positiv ting, så hvis du åbner en pige, og hun afviser dig, jamen fedt, så er der 99 piger tilbage, jeg skal åbne samtale med. Og du ved nu, at cirka 20% er interesseret. Så du har faktisk 20 piger om måneden. Eller bare 20 piger, der bliver interesseret i dig, på baggrund af, at du åbner 100 samtaler. Og når det hedder mission 100 nejer, så er det for din egen skyld, så du ikke bliver negativ omkring, når du bliver afvist, for det er altså helt normalt at blive afvist. Det er altså helt normalt at fejle. Og grunden til, at mange mennesker ikke får succes, det er fordi, de er bange for at blive afvist, de er bange for at få nejerne. Og din attitude skal være følgende. Du skal altså spille for at vinde. Du skal ikke spille for ikke at tabe. Du skal altså ikke spille for sikkert. Gør det, der er ukomfortabelt. Gør det, som du normalt ikke er vant til at gøre, for det er det, der gør, at du gror. For at du vil lære mere, så klik på linket under den her video. Der kan du få en masse tips, og du kan allerede få adgang til flere tips i dag. Så klik på linket under den her videopræsentation, indtast din e-mail, og så vil du få en masse gode tips et par gange om ugen. God fornøjelse med det, og vi ses forhåbentlig. Ha' det godt.